Velkommen til vores præsentation af Orfeus og Eurydike. Vi har genfortalt myten, lavet en analyse af vasen og 2 billedanalyser. Orfeus og Eurydike er et par i græsk mytologi. Orfeus var søn af Apollon og Calliope. Han havde spådomsevner, og han kunne synge så godt, at han kunne overtrumfe sirenernes sang. Hans kone hed Eurydike, og hun døde af et slangebid. Det kunne han ikke bære, så han drog ned til helvede, Persefone og Hades, hvor han sang så sorgfuldt, at Hades gav ham lov til at hente Eurydike op igen. Dog var aftalt, at han ikke måtte vende sig om, før han var nået til jorden igen. Men da han var nået op til jorden, så vendte han sig om, men Eurydike var ikke kommet ud endnu, og blev derfor sendt tilbage til helvede. Orfeus var så ulykkelig, at han fortryllede skoven og dyrene med hans smukke sang. Nogle menader, som er ekstatiske kvinder, betragtede ham, men han afslog dem, og de huggede efterfølgende hans hoved af og smed i havet, hvor det syngende flød videre i land på øen Lesbos. Vasen er fra år 450-475, vil vi skyde på. Det er en rødfigursvase, og den viser myten, som handler om Orfeus og Eurydike. Man lavede mange detaljer på vaserne i den tid, hvilket også ses på vasen her. Figurens tøj på billedet er med tunge enkelte folder og ser mere naturlig ud end førhen. Figurerne på vasen har også store runde hager. Ud fra vasens form kan man tolke, at den har været brugt til vand og vin. Den kaldes en volutkrater. Stolperne i siden af billedet indrammer billedet. Billedanalyse af billede 1 fra 1636 af Rubens. I renæssancen lå fokus meget på individet og interessen for kroppens indretning. Det ses i billedkunsten i perioden. På billedet af Orfeus og Eurydike fra 1636 af Rubens er fra renæssancen. Det ses blandt andet ved, at kroppen er detaljeret, og der er dybde i billedet, hvilket også er et kendetegn fra denne periode. I renæssancen anvender man også det gyldne snit, som er en formel fra antikken. Der er 4 punkter på et billedflade. Der er de gyldne snit, her er menneskene anbragt. Billedet fortæller myten om Orfeus og Eurydike i venstre side, der er på vej ud af helvede, væk fra Hades, og Persefone i højre side. Billedanalyse af billede 2 fra 1803 af Christian Gottlieb Kratzenstein. Billedet er fra romantikken og viser også myten om Orfeus og Eurydike. Man ser her episoden efter Orfeus har kigget sig tilbage, hvor Eurydike bliver hevet tilbage i helvede. Der er langt stor fokus på kroppen, som er meget detaljeret og smukt malet. Det passer fint til perioden, som er romantikken, da man fremstillede alting meget smukt og ufejlbart i denne periode. Derudover var følelserne meget fokus i romantikken, hvilket også kommer til udtryk i billedet, hvis man ser nærmere på Orfeus og Eurydikes ansigter og kropssprog.